Ja, mine damer og herrer, så er vi kommet til aftenens supergruppe. Og jeg skal lige meddele, at når de er færdige med at spille herovre i hjørnet, så giver de autografer. Bandet her hedder Scotland Yard. Og på trommer, der har vi Henrik Durup. Og Jan Larsen, han spiller guitar. Og Martin Kenko, guitar. Og Michael Mortensen, han spiller bas. Og Christina, som jeg kan huske, var første gang, du stod på scenen sidste år. Har du prøvet det siden? En enkelt gang. Det er tredje gang på scenen. Og Lund Pistop, som musikken i pølse. Mine damer og herrer, Scotland Yard. Thank you.
Og det er frit. Man må gerne synge med. I kender garanteret mange af dem. Og Henrik siger, at vi gerne vil have noget øl på scenen. Kan du skrue en lille bit smule ned for mikrofonen, fordi den feeder en lille bit smule op. Super. Tak. Thank you.
sådan lidt mere sang i monitoren. Jeg slet ikke høre. Så skal jeg op og ned, når jeg lige synger. Men det er fint, at den lige er. Ellers så skal du skrue ned. For musikken i monitoren, hvis det er. Var der ikke nogen, der hørte, vi havde gerne have noget øl på scenen? Så må I tage jeres partner rigtig godt imod. Altså, kan I lide det?
vi tager bare os alle sammen. Yeah.
Jeg har et kamera, der er stoppet herovre, der skal startes igen. Thank you.
Hej. Må jeg flytte den halv meter til side? Ja. Er jeg bare herovre?
Thank you.
er en måned, skal vi skulle snakke med. Thank you.
Queen of the house.
Så er det vores sidste nummer. Nej. Ja. Okay.
Jeg bliver spurgt om et ekstra nummer. Nej, desværre, der er desværre ikke flere på hylden.